I spillet World of Warcraft mødes millioner af mennesker for at slås med gyldne sværd, buer og spyd mod trolde, orker og gnomer. World of Warcraft er et online computerspil, hvor man kæmper om overlevelse i en eventyrlig verden med 11 præster og troldmænd. En verden, man kan tilmelde sig for 100 kroner om måneden. Den verden, de fleste af os ikke kender og ikke forstår, som har en utrolig tiltrækningskraft, hvis man først får åbnet døren ind til den. Det fortæller Karen Garn, som er mor til 2 og er 45 år gammel og spiller normalt ikke computerspil. Hvordan blev du opmærksom på World of Warcraft? Jamen altså, jeg kunne jo se mine drenge sidde og spille, og jeg kunne se, hvor optaget de var af det. Og så begyndte jeg at kigge med, og så blev jeg faktisk lidt imponeret over det, jeg så på både på skærmen og den måde, de selv ligesom spillede sammen med de andre, der også spiller World of Warcraft. Fordi det er jo sådan et online-spil, som man spiller sammen med andre fra hele verden. Og da du så kiggede med, hvad var det så for et univers, du mødte i spillet? Jamen, det er jo sådan meget sådan avanceret univers, man kigger på, ikke? Altså, nogle steder er der store byer, der er skove, der er bjerge. Det er sådan meget forskelligartet, og så skifter det jo. Nogle gange så er det regnvejr, nogle gange er det solskin, nogle gange er det solnedgang lige pludselig, og så er det også ligesom, om dagen så begynder lyset at stige, og om aftenen så bliver det mørkt og sådan noget. Så på den måde er der mange paralleller til vores almindelige verden. Når man læser lidt om det som udenforstående, virker det en smule kompliceret. Hvordan kommer man i det hele taget i gang med det? Ja, jeg vil sige, det var altså en stor fordel for mig at have nogle drenge, som kunne hjælpe mig. Og selvom de så kun er 9 og 12 år gamle, så er de jo meget bedre til det, end jeg er. Det er jo også meget skægt, at man ligesom kommer ind som forældre og pludselig oplever, at her er det altså ikke mig, der er den kloge. Det er dem, der skal hjælpe mig. Det er faktisk en meget sjov situation sådan i familien at prøve det. Men altså, man kan godt finde ud af det. Altså, der er hele tiden skrift, der hjælper en, og de fortæller en, hvad man skal gøre, også hvis man ikke har nogen til at hjælpe sig. Men hvad er det, der er så dragende, så 8 millioner mennesker bruger timer på at spille det her spil? Jamen altså, en del af det, tror jeg, at det er et online-spil. Altså, at du møder andre. Det vil sige, at når du kommer ind, så nogle gange, så er dine venner der, og så kan man både lege med dem, ligesom man leger ude i skolegården eller nede på legepladsen. Man kan også snakke sammen. Altså, man kan pludselig sidde og udveksle oplysninger om et eller andet. De lidt større børn kan jo sidde og snakke mere avanceret om, hvordan er det egentlig, når man bor i England, eller man bor andre steder i Europa. Og selv mine drenge, som altså er 9 og 12, de begynder jo at skrive på engelsk og kommer og fortæller mig ting, ikke? Og pludselig har de siddet og snakket om, at der er også en anden, der synes, det er spændende. Og med karate, eller med springgymnastik, eller med hvad de nu interesserer sig for. Og sådan noget synes jeg faktisk er ret skægt. Men hvorfor er det en spændende måde at mødes gennem en virtuel verden? Du møder nogen, du ellers aldrig ville møde. Altså mine drenge, som bor på Christianshavn her i København, har jo ikke mulighed for pludselig at møde nogen fra England, eller fra Frankrig, eller fra Holland, eller fra et andet sted. Det ville de jo aldrig kunne, den måde som, dem ville de jo ikke kunne gå ned i skolegården og møde, eller ned i gården. Det synes jeg er en spændende ting, ikke? Og så har de jo en legeplads sammen, som de kan snakke om. Altså det er jo ikke bare ligesom, hvis man sidder og sender mails til hinanden, eller sådan noget. Du har jo et eller andet, du kan tale om. Nu kan du tale om, hvordan fik du det der flotte sværd, eller hvordan klarer vi denne her opgave sammen? Der er også meget samarbejde i det. Man er jo nødt til at gå sammen i grupper for at få noget af det her udstyr, der skal til for ligesom, at man kan komme videre i spillet. Jeg forstår, at den væsentlige del af det her spil, det er om økonomien. Kan du prøve at beskrive det? Hvordan er det fungerer? Ja, det gælder jo om inde i World of Warcraft at få guldpenge. Det er noget af det går ud på. Man får sølvpenge, man får kobberpenge, man får guldpenge. Og det hjælper jo så en til at komme videre. Så på den måde kan man sige, at man lærer jo også lidt om økonomi, ikke? For de skal jo handle sig frem til noget af det udstyr, de skal bruge og sådan noget. Så samler de nogle ting sammen ude i skoven eller ude på markerne, eller de skyder et vildsvin, og så går de hen og sælger det, de ligesom har skrabet sammen, og så får de nogle penge, og så kan de købe noget for det. Så på den måde lærer man også noget om, hvordan fungerer økonomi, og om at handle og sælge.
Skatteministeriet går faktisk ind og kigger på de her computerspil for at undersøge, om de skal beskattes, fordi kriminelle har mulighed for at hvidvaske penge i virtuel valuta. Så langt er det altså kommet nu. Det er jo så, fordi der er en helt parallel økonomi ved siden af, kan man sige, hvor der er nogen, der går ud og sælger de her penge, som egentlig var beregnet til bare at være inde i spillet, sælger dem ude i den virkelige verden på eBay og andre steder, ikke? Og det vil sige, så kommer der jo ligesom en parallel økonomi, som egentlig ikke er lovlig, som ikke var tænkt fra spillets side, men som efterhånden bliver brugt af mange, og det er jo selvfølgelig til voksne, der gør sådan noget, ikke? Du som sagt, mor til to, er der ikke noget ved det her computerspil, der bekymrer dig? Jamen altså, selvfølgelig skal de ikke sidde der altid. Og jeg synes faktisk, at det er meget sjovt at se, at de er meget gode til at regulere det. Altså, de sidder der, nogle gange sidder der begge to, nogle gange sidder der 4 kammerater, og nogle gange spiller de inde på nettet med hinanden. Og så kan jeg jo høre, at de en gang imellem aftaler, skal vi ikke lige mødes? Skal vi ikke lige gå over og spille? Skal vi ikke lige gå over i skolegården og spille mur, som de siger, ikke? Eller skal vi ikke lave noget andet sammen? Det kan de godt aftale gennem spillet også, ikke? Og det vil sige, at jeg er sgu ikke så bekymret for det. Altså, de får os rørt, så de får os lavet nogle andre ting. Du er jo ikke 15 år længere. Hvad får du ud af det her spil? Altså jeg vil sige, først og fremmest synes jeg, det er sjovt at spille det sammen med nogle drenge. Altså jeg bliver nok aldrig hardcore computerspiller. Selvom jeg godt kan være fascineret af nogle af de her verdener. Men jeg synes, det er sjovt at være derinde sammen med drengene. Altså vi har jo ligesom fået noget andet at snakke om, og jeg forstår lidt mere, hvorfor de er optaget af det. Og jeg forstår også nogle gange, hvorfor de siger, mor, hold op, jeg kan ikke komme og spise lige nu, fordi jeg er lige midt i noget. Og normalt så kan man sige, så sæt det dog på pause, ikke? Eller sådan noget den stil. Men det kan du ikke her, hvis du er samlet en gruppe med spillere fra mange lande og er i gang med at løse en opgave sammen. Så kan jeg jo heller ikke bare komme faren og sige stop nu. Det vil svare til, at jeg kom faren midt i en fodboldkamp og sagde, nu skal du hjem og spise. Altså det er jo en verden, man forstår, den der fodboldbane. Den anden her, den skal vi ligesom lære at forstå. Og det synes jeg, at det der med, at jeg er gået ind og prøvet at være med til at spille, det giver mig lidt forståelse for deres verden. Vi siger mange tak for interviewet, Karen Garn.